fik lov til at gå rundt imellem orkestret og se dem helt tæt på. Altså mit yndlingsøjeblik, det var der med Romeo og Julie. Man kunne ligesom sådan høre historien igennem musikken. Fantastisk. For en skøn oplevelse. Jeg tror lige meget, hvem der ligesom oplever det, så er det fedt.